Laura og Nicolas Bro besøgte Radio Masico, som arbejder med at sikre, at de fattigste får viden om deres rettigheder. Formålet med radioen er at lære befolkningen at organisere sig og skaffe sig viden. I Malawi går planlagte projekter nogle gange i stå, fordi pengene ryger i de forkerte lommer. En fabrik eller en skole bliver aldrig bygget færdig. Medarbejderne og de frivillige på radioen går så ind og tager sagen op. De kontakter de relevante myndigheder og presser på for, at pengene når frem, som de skal. Før Radio Masico gik i luften, vidste folk i landsbyerne ikke, hvordan de skulle komme videre, men nu kan de sammen lægge pres på myndighederne for at skubbe udviklingen i den rigtige retning. Altså at komme her og se sådan en radiostation, som det er jo totalt pionerarbejde, hvor de prøver at oplyse folk om de rettigheder, de har. Og, altså nu sidder vi jo ved det her bord, som bliver brugt til at diskutere i radioen. Ikke? Man kan mærke, at det er et vigtigt bord, det her. Ikke? Der kommer til at ske vigtige ting her. Det er godt. Tak.